jeg vil vise jer indholdet i hospitalstasken, hvad vi skal have med, når V'erne går i gang om ja, forhåbentlig ikke så længe, kan man sige. Der er kun 4 dage til termin, så det begynder at nærme sig. Men der var flere, der viste interesse, da jeg fortalte, at jeg havde pakket den her hospitalstaske, så nu vil jeg prøve at vise jer, hvad der er i. Vi starter med babytasken. Det er en, jeg har fået gave af koneklubben, som består af Emily Salomon, Asia og Rock Paper Dresses, som også er blogger og har rigtig god smag, hvad tasker angår. Så den er rigtig fin. Den er vist fra CamCam Copenhagen, hvis I skal være interesseret. Altså, jeg har pakket et par stofblæer. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, men jeg har bare hørt, at stofblæer er totalt, ja, en nødvendighed, uanset nærmest, hvor man er med en baby. Så har jeg pakket lidt forskelligt tøj, og i og med, at vi ikke rigtig ved, hvor stor hun er, når hun kommer ud, så har jeg pakket 2 forskellige størrelser. Den her lille dragt, som jeg har købt i Enola. Totalt sød. Sådan noget fint print. Den er i størrelse 56, så det er sådan den store af dem, som jo stadig er rimelig lille. Så har jeg pakket et andet lille sæt tøj i størrelse 50, som jo er det mindste nærmest, man kan få. Og lige så hvor nuttet den er. Den er bare virkelig, virkelig lille. Lille lyserød bodystocking og et par bukser. Og det er begge to fra H&M. De har sådan en conscious collection af sådan noget økologisk bomuld. Ja, virkelig nuttet. Og små sokker. Verdens mindste sokker. Og så har jeg pakket 2 huer. Og det skulle være en god idé at have 2 huer med, fordi de får en på lige når de bliver født. Og så bliver den sådan nok lidt grisset, fordi de jo ikke lige bliver vasket af, inden de får sådan en her på. Så derfor 2 stykker, så man kan tage en anden på, når man skal hjem. Derudover har vi taget en dyne med. Og det er med betræk fra noget, der hedder Petit Legard. Som er sådan noget rigtig fint fjermønster. Det kan egentlig både bruges til piger og drenge, tænker jeg. Jeg tænker, at der snart skal ligge en lille baby ind i den her. Det er så vildt at tænke på. Der bor en baby derinde. Og sådan en her lille bamse. Jeg ved ikke, om I har hørt om det, men det skulle være ret populært på neonatalafdelingen for tidligt fødte børn at have sådan nogle her blæksprutter, fordi det skulle føles som navlesnoren. Og det er min venindes veninde, der har lavet den her til mig. Og jeg tænkte, selvom man ikke er for tidligt født, er det måske meget hyggeligt at have noget, der minder egentlig om, da man lå inde i maven. Så den har jeg taget med. Selvom det måske ikke er nødvendighed, så er den ret sød. Så har jeg taget jeg har pakket et tæppe. Virkelig, virkelig smukt. Jeg tror, det er det, man kalder Mary-tæppet, som min mor har lavet. Og ja, det er sådan kæmpe arbejde at lave sådan et her tæppe. Men det er bare, at se, virkelig, virkelig smukt. Min mor er sindssygt dygtig til at strikke. Jeg ville ønske, at jeg havde samme tålmodighed, som hun har til at sidde og nørkle med sådan noget. Men det skal i hvert fald med, og det tænker jeg, det skal hun hjem i. Det er sådan lidt hyggeligt, at det har min mor lavet. Altså nu er det her nok ikke nødvendigt, men jeg har pakket, jeg har sådan en lille klods her, som også fungerer som puslunderlag, hvis man er ude. Og der har jeg pakket lidt forskelligt blæer i. Ja, jeg ved godt, at de har blæer på hospitalet, men nu tør jeg altså et par stykker med. Man ved jo aldrig, om man får brug for sin egen på et eller andet tidspunkt. Og så har jeg pakket, og det er måske også en unødvendighed, men man ved det jo ikke. Jeg har ikke haft en baby før, så aner det ikke. Sådan noget her, det er faktisk nogle af jer, der har anbefalet det. Olivie, tror jeg det udtales. Og det er sådan noget, man bruger til blæskift, og det består vist nærmest kun af olivenolie og kalk. Rimelig skånsomt for en babynumse. Og til det, vatrondeller. Det var babys taske. Og nu vil jeg vise jer min taske. Som ja, faktisk bare sådan en stor Davy og Mikkelsen taske. Jeg har fyldt til randen med alt muligt. Altså, vi ved jo som sagt ikke, om vi skal være der i 4-6 timer, som tilrådes, hvis fødslen er gået rigtig godt, så at man bare tager hjem derefter. Eller om vi skal blive der et døgn. Man må gerne blive der et døgn med sin partner, eller hvad man skal kalde det, hvis man har lyst til det, og hvis man føler sig usikker. Men det kommer helt an på, hvordan fødslen går. Så nu må vi jo se. Men jeg har i hvert fald pakket, så vi godt kan blive der. Noget af det, jeg har pakket, det er selvfølgelig vandrejournalen og sygesikringsbevis. Så har jeg pakket en ønskeliste til jordmoren. Printet den i 3 eksemplarer. Og altså, hvis man ikke lige har hørt om sådan noget med en ønskeliste før, det havde jeg i hvert fald ikke før jeg blev gravid, så er det sådan noget, man laver en liste til jordmoren om de ting, man ønsker til fødslen, som man måske kan komme til at glemme, når man er i sin egen lille boble og har ondt. Det kan fx være sådan noget med, at man ønsker at føde i vand, fordi det vil de gerne vide, når man ankommer, så de kan spære et badekar til en. Og så er jeg skrevet sådan noget med, at jeg helst vil undgå fx
smertestillende medicin og sådan noget. Det kan jo være, man ændrer mening, men jeg har i hvert fald lidt forskelligt ned, så er der lidt at gå efter. Toiletpapir. Virkelig skørt. Jeg har hørt, at det skulle være en rigtig god idé at have sit eget toiletpapir med, fordi når man lige har født, er man nok måske en lille smule øm et vist sted. Og toiletpapiret på hospitalerne skulle være temmelig stift. Så blødt, lampi toiletpapir. Så har jeg taget sådan nogle her ammeindlæg med. Ja, det er jo totalt ny verden for mig det her. Men det skulle åbenbart være nødvendigt, når mælken løber til, og man ikke har lyst til at have mælk over det hele. Så skal man have sådan nogle her. Så har jeg pakket sådan noget så sexet som efterfødselsbind. Det skulle også være en nødvendighed. Ja, lidt større end de normale librasse. Men det er åbenbart nødvendigt, så der er ingen vej udenom. Toilettaske, som en lille niece har lavet til mig, med læbepomade. Det skulle også være meget nødvendigt, når man nu føder og trækker vejret meget hurtigt, så man får utroligt tørre læber. Så jeg har taget den her med fra Tromborg, min favorit læbepomade. Tandbørste, tandpasta, shampoo balsam med, hvis man skal i bad derovre. Det går ud fra, at man gerne vil i bad, når man er født, agtigt. Så har jeg pakket noget tøj. Lidt behageligt tøj, der ikke strammer. Nogle bukser, som jeg faktisk har brugt utrolig meget gennem graviditeten. Som ligesom kan, de er for hardmade, og de er virkelig praktiske, fordi der er knapper i, så man kan sådan spænde dem ud og ind, afhængig af hvor tyk man er. Og bare en lang, simpel t-shirt. Så ved jeg godt, det lyder mega fjollet, men når man har født, så er man nok stadig lidt tyk og føler sig måske lidt fremmed i sin egen krop. Kunne jeg forestille mig, at der ikke er en baby derinde længere, men maven er stadig stor, hos de fleste i hvert fald. Så jeg har købt en fin hvid kjole, som også er rar at have på. Jeg tænker, at det bliver meget rart at få noget på, som man egentlig føler sig tilpas i, selvom at man lige har født, og som ikke strammer. Og jeg ved godt, at den er ikke særlig armevenlig, der er ikke knapper eller noget, men så må jeg altså bare hive op i skørterne. Så har jeg bare pakket et par simple, flade sandaler. Dem har jeg faktisk også lige købt. De er fra Billy Bee. Jamen, så har jeg pakket, altså egentlig så ville jeg gerne have min morgenkåbe med, men den fylder bare utrolig meget. Så i stedet for har jeg pakket den her kimono. Så har jeg også pakket et sæt nattøj. Og det er bare sådan et helt, en helt simpel pyjamas fra H&M. Derudover har jeg pakket ammebehover, og jeg har fundet sådan nogle rigtig fine nogle i H&M, som egentlig ligner rimelig meget normale behover, men hvor man kan klikke stroppen af, ligesom. Jeg ved ikke, om det giver mening det her, men det er ret smart. Og så er der ikke nogen bøjle i. Altså, de er faktisk virkelig gode. Så har jeg pakket sådan en helt simpel ammebehov, som er lavet af mikrofiber. Og som også skulle være god at sove i, har jeg lavet mig fortælle. Derudover har jeg pakket nogle kæmpe trusser. Nej, kæmpe er de ikke. De er bare større end normalt. Man skal åbenbart have nogle rimelig simple underhylder med, som der kan være et sort natbind i. Et par sutsko. Og så har jeg taget en højtaler med, fordi jeg har hørt, at det måske kunne være meget rart at have noget beroligende musik på fødestuen. Og derudover så skal jeg have kameraer med, som vi filmer med i øjeblikket. Det var sådan det, jeg havde med i min taske. Derudover har vi pakket en lille snackbag. Der er alt muligt godt i. Hellere for meget end for lidt, ikke? Som man siger, de her chokolader, det er mine totalt yndlingschokolader fra England. Det hedder Minstrels. Hvis I skal til London en dag, køb dem. Det er virkelig de bedste chokolader, der findes, synes jeg. Nogle mintbolsje. Så har vi pakket lidt myslibar. Nogle lakridsjule. Myslikiks. Og Netto. Derudover nogle finer. Ja, der er ikke noget på snacks. Nogle nødder. Det er faktisk det. Jeg ved ikke, om der er noget, jeg har glemt. Og I garanteret en masse erfarne mødre derude, så I må endelig lade mig vide, om der er et eller andet, jeg har overset. Jeg håber i hvert fald, at nogle af jer måske kunne bruge min lille video her til inspiration til jeres egen taske, når I på et tidspunkt skal have en baby. Men i hvert fald, tak fordi I kiggede med. Vi ses!